Valgets vigtigste tema det er, om vi skal fortsætte med at arbejde os ud af vores problemer. Nu hvor vi har lagt krisen bag os, så er der en mulighed for at skabe et samfund, hvor der altid er flere, der arbejder, end der skal forsørges. Vi har en ambition om mindst 3 millioner danskere i arbejde. Det vil give os mulighed for at tage langt bedre hånd om dem, som har det sværeste i det danske samfund. Det er derfor, jeg siger til alle os under 57, at hvis vi vil arbejde et ekstra år ved at udskyde pensionsalderen allerede fra 2025, så kan vi tage langt bedre hånd om dem i det danske samfund, som har brug for at mærke fællesskabets stærke hånd i ryggen.